Og hvor er det så lige, jeg skal kigge hen? Jeg kan aldrig forstå, hvordan den besværgelse virker. Tempest! Herover, deres excellence. Hvor? Herover. Nej. Nej, til højre. Se til højre. Højre? Ja. Åh, oh, der er du. Hør her, jeg er i gang med min nye markedsføring. Stormkongen klarer sig ret godt, som voldsomt skræmmende. Men ved du hvad? Jeg er nødt til at følge det op. Og ved du, hvad jeg skal følge det op med? En storm! Det vil være skønt! Du har lovet mig magi, der kan kontrollere elementerne. Og lige nu har jeg bare... Hvad? En kvist? En gren? Bæh!